Der dufter. Der dufter, og der dufter ikke sådan dårligt, kan man sige. Det dufter lidt af slikbutik. Ja, man kan jo spørge Niels Kelsen, hvad det egentlig dufter af, for han står jo og pulser. Ja, den her udgave, som vores gæst, som jeg lige har taget med ind i studiet til os, så vi kan høre lidt om de her e-cigaretter, har proppet den her med, ja, det kan jeg lige så godt sige, dejlig tykkegummismag. Det er dejligt frisk, og det kunne også være en form for tandpasta med garanti, hvis det var børnetandpasta, der finder man det på lidt af hvert, så det er en ret snedig ting, den her Og Michael Larsen, formand for brancheforeningen for e-cigaretforhandlere, du har taget en med uden nikotin. Hvordan kan det være, at der ikke er nikotin i det der? Jamen, der er ikke nikotin i den der idé. Jeg selv er stoppet med at dampe med nikotin. Det gjorde jeg efter 7 måneder, så derfor er den der uden nikotin. Så du damper løs på den dagen lang, uden at få dit nikotinfix med? Ja, jamen, jeg damper ikke hele dagen lang, fordi det er en naturlig ting, at man stopper med at dampe også, når der at man har været i gang i længere perioder. Er det din erfaring i øvrigt med hensyn til nikotin? Nu er jeg jo kommet med herind og sidder, at man faktisk holder op med at bruge nikotin, og der er en større chance for det, når man damper. Altså, når man bruger e-cigaretten, så er der ingen tvivl om, at folk de går ned i nikotinstyrke, og det ser man over, det har vi set igennem flere år, at folk de simpelthen dropper stille og roligt ned igennem nikotin, og det er derfor, der er så stort succeskriterie på. Men Niels Kelsen, du er jo på normale cigaretter, så du skal ud og have dit nikotinfix. Jeg har prøvet dem her, og jeg har da noget, jeg kan da godt sige, jeg har det måske liggende lidt i skuffen, og også på ferie. Jeg har bidt mærke i udlandet, der er det helt store hit, også blandt smukke piger som dig eventuelt, som siger, at det her det er meget, meget sundere. Hvad laver du med den der cigaret i munden eventuelt? Men det hele handler jo om, at Folketinget i går har vedtaget en ny lov. Den skal regulere markedet for e-cigaretter, og hvad det kommer til at betyde, det taler vi meget mere om efter Shawn Mendes og Sten. Jeg ved ikke, om man må ryge e-cigaretter indenfor i Folketinget, for der er jo det der med, at det ikke lugter af røg. Men det var i hvert fald i Folketinget i går, at de vedtog en ny lov, som indfører afgifter på e-cigaretter for forhandlerne. Blandt andet en årlig afgift fra 15.000 op til 37.000 kroner per produkt. Og det er derfor, vi har formand for brancheforeningen for e-cigaretforhandlere, Michael Larsen, i studiet. Og det er ovenikøbet en... Ja, det er Landsforeningen, du får man for, Michael, men du bor jo i Klarup. Og du frygter jo, at udvalget det bliver mindre efter den her lov, den er vedtaget. Hvorfor? Jamen, det er jo på grund af de skyhøje gebyrer, man vil pålægge branchen med det her. Det er så stort et gebyr, at det vil lukke mindre virksomheder. Det vil give tabte arbejdspladser i Danmark. Du har jo selv butikker. Prøv at fortælle, for en af dine butikker, hvad betyder det her konkret? Jamen, hvis man decideret kigger på en af mine butikker, så vil det ligge på omkring en gebyr på 14 millioner kroner for at kan eksistere efterfølgende. Og det her går jo på en eller anden måde også ud over de nordjyder, der vil ryge e-cigaretter, fordi du siger, noget af det, folk køber jeres produkt for, det er det der med forskellige smage. Nu havde vi nyhedsværten Niels Kelsen, han fik bubblegum-smag. Og hvis man har mange smage, så er det noget med, at man skal betale penge per smag. Du skal simpelthen betale penge per smag, per produkt, og det vil sige per nikotinstyrke, man vælger i. Så har man en jordbær i en milligram, der hedder 3, 6, 9, 12, så kan du selv regne ud, så skal man gange den op måske 5 gange. Nu er det sådan, at Socialdemokraternes sundhedsordfører, Flemming Møller Mortensen, han mener, at de nye regler og gebyret er til fordel for forbrugerne. Du skal lige prøve at høre, hvad han siger. Altså forbrugerne skal jo vide, hvad der er i produkterne. Og derfor, hvis man har nogle produkter, man er tvivlsomme på, kan leve op til de krav, jamen så søger man jo heller ikke en markedsføringsgodkendelse på det. Så de produkter, man vil søge godkendt i Danmark, det er dem, man også ved, man kan komme til at tjene penge på, fordi det er gode produkter. Sådan skal det også være. Det lyder meget fornuftigt. Gør det ikke, Michael Larsen? Nej, det gør jeg sådan set ikke. Jeg må nok sige, at Flemming Møller Mortensen måske ikke lige helt tænker over, at de produkter, som man markedsfører andre steder i Europa, faktisk er gennemtestet. Og de gør sig det, man kalder TPD-klar, så man er parat til tobaksdirektivet. I England for eksempel, der har man gjort ud af spurgt branchen. Man gik ud fra, at man skulle have 2200 kroner per produkt. Efter man har hørt på branchen og gennemgået tingene, så er man faldet til 1430 kroner i anmeldelsesgebyr på produkterne. Og det gør altså til, at man vil få et meget, meget større marked og mange bedre produkter på markedet. Mange af de her butikker, der sælger e-cigaretter, det er jo små selvstændige virksomheder, og man kunne forestille sig, hvis det her går igennem, så er det altså supermarkederne måske, der har råd til det her. Men er det ikke også i forbrugerens bedste, at man kommer til et stort sted, hvor man ved, at alt er gennemtestet?
Jeg vil sige sådan her, alt vil også være gennemtestet i de små. Det, der er rigtig, rigtig vigtigt omkring det her, det er måske, at man har, kan man sige, en branche, hvor der er specialbutikker, der virkelig kan undervise kunden i, hvordan man anvender en e-cigaret. Og den forskellighed, der kan være i smagen, det gør altså til et succeskriterie. Det er så stort, at folk de kan stoppe med at ryge. Nu har du jo kæmpet for at få en lidt anden udgang på det her end ellers. Vi har lige hørt Flemming Møller Mortensen. Han læner sig vel op af nogle folk, som har forstand på det her, så er det egentlig ikke meget fornuftigt? Jamen, jeg ved ikke, om han læner sig op af nogen af dem, der har forstand på det. Jeg tror ikke, der er ret mange i Danmark, som måske har så stor indblik i e-cigaretterne, som brancheforeningen har. Der, hvor der er delen på, det er, at vi kan sige, at den undersøgelse, som man henleder til, når man begynder allerede at lave loven, det er en WHO-rapport fra 2014, hvor der står, at der er 466 brands i. Der tolker man det som om, at det er 466 produkter. I stedet for, hvis man bruger 2 minutter til 3 minutter på Google, så finder man ud af, at den undersøgelse, den er understøttet af en kineser, der har lavet den, hvor der er faktisk næsten 7800 produkter på markedet allerede i 2014. Så din karakter til det arbejde, der er gået forud for den her lov, hvad er den? Så er man blevet dumpet. Ja, Sundhedsstyrelsen anslår, at 200.000 danskere i 2013 brugte e-cigaretter.